Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg åbne surprise boxes for Flying Tiger. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Okay, så den ene her, den er til børn. Altså bare en helt almindelig en til børn, og så er der en her med påske ting. Så jeg tænker, at vi starter med den med påske. Ja. Fordi man gemmer altså det bedste til sidst. Jeg har været på Ros Torvedags shop med Simone og Lille Rosa. Og hvis ikke I har set den video oppe i hyggehjørnet, så må I lige skynde jer over at se. For den er oppe over på hyggehjørnet. Okay, jeg tænker ikke, at jeg tager en ting uden at vide det. Okay. Okay. Oh, der er noget, der stikker. Nå! Jeg tror, det er en krans med en... Ej, ved du hvad? Den ønskede jeg mig, da jeg så, der gik Ej, Sofia, den er så sød. Jeg vil lige ved selv at købe den dog. Det er den her, der stak mig her nu. Ja, men jeg kan godt mærke, at der er noget sikkert. Her der er noget stoltråd, men hvis jeg altså gerne vil få den. Jeg skal sgu ikke. Nej, Sofia. Jeg har virkelig kigget på den. Jeg vil lige ved selv at købe den, da vi gik rundt mig og Simone. Men det var i surprise bagen. Happy! Ja, det er altid spændende, når man ikke ved, hvad der er i, ikke Sofia? Okay, der... Jeg håber, det er noget candy. Nej, noget skidt. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Prøv lige at åbne den. Er der noget til at slikke i? Jeg tror mere, det er noget til at slikke i. Have slik i, ikke? Have slik i, jo. Godt. Okay. Nå, Sofia. Okay, har du fundet ud af, hvad det er? Det er en slikautomat. Ej, det skal vi da lige teste. Jeg tænker, hvis vi putter... En slikautomat. Det var sjovt. Okay, så vingummierne kan godt. Ja. Så hvis jeg bare lige putter en masse vingummier i, fordi jeg kan kun lide dem her vingummier. Eller, ikke kun dem her. Men. Det er lige vingummierne og alle dem her, jeg bedst kan lide. Ja. Ej, hvor sødt. Så kan du have den op på værelse, eller vi kan have den til pynt i køkkenet. Hvad synes du så? Ikke køkkenet. Ja, så gør vi det. Vi har endnu ikke fået pyntet op til påske endnu. Så udenfor har jeg fået lavet det lidt hyggeligt påskeagtigt ude på terrassen, men... Jeg har endnu ikke herinde, men... Nå, vi ses, når vi lige har puttet dem alle sammen i. Ja. Nå, Sofia. Ved du, hvordan det foregår? Det var, der er to i. Var det meningen, du skulle kunne trække? Nå, nu kommer det ud. Ej, hvor hyggeligt. Den er da super sød. Ja, skal vi prøve at gå videre og se, hvad der ellers er i den surprise bag? Den er cute, det der lille gule æg. Det kan vi have fremme. Er der nogle gode ting indtil videre, Sofia? Ja. Det er sjovt, at de vælger noget med påsketing, ikke? Noget, jeg elsker jo højtider, det gør vi. Hvorfor er det snart påske? Jeg tror, det er nogle fjer, måske. Oh. Det er noget blødt, og det er en påske. Ej, jeg håber, det er fjer. Nej, det er servietter. En påske med et æg. Ej, hvor sødt. Ej, det var virkelig nogle gode ting, Sofia. Rigtig påsketema. Og skal vi så prøve at gå videre? Der er ikke så meget i, hvad? Jo. Er der mere i? Hold der er én ting tilbage. Ja? Det er ballonen. Ballonger? Wow, når vi skal holde hygge med noget påskenåde, så kan vi pynte lidt op. Det var nogle gode ting. Det kan man altså bruge, eller man kan gemme dem til en fødselsdag. Den her til min. Nej. Surprise. Den er virkelig tung. Er den? Okay. Nej, ikke virkelig, men den er tung. Og købt med Flying Tiger, og det er altså ikke reklame eller noget. Men de her surprise bags var ikke så dyre. Jeg gav 35 kroner per pose. Og jeg synes helt klart, at man får endnu mere for pengene, når man køber sådan en. Jeg har kunnet bruge det sidste mange gange, når jeg købte en surprise bag, alt hvad der var i. Okay, der var lidt mere til. Ej, det er et net. Hvad er det, Sofie? Det er ikke et net, hvad er det? Jo, det er sådan et, du skal på væggen op på værelset. Hvad er det? Det er til at have ting i. Så kan du folde den ud og hænge den op på værelset, så kan du have blyanter i, eller strømper, eller... Åh, oh, smart! Alt muligt. Åh, oh, prøv lige at åbne den. Nu. Det passer til mit tema. Ja! Mit tema er jo natur. Ej, Sofia, den er da fed. Hvad er det der? Er det en sol, eller hvad? Det ved jeg ikke rigtigt, men der er i hvert fald skyr på den. Den er meget sød. Mm. Den tror jeg så godt, du kan hænge på væggen. Ja. Den er sød. Okay, sådan noget her. Jeg tror, det er en bog, fordi det er bare sådan noget, man kan mærke. Ja. Ja, det er det. Og jeg mangler faktisk en notesbog. Er det ikke en notesbog, en bog. Ej, den er så... Ej, det er sådan noget 3D, Sofia. Kan du ikke se, hvor eventyrligt det bliver? Jo.
Jeg føler, det er sådan 3D, som om det er virkelighed. Når du gør sådan her, så bevæger fuglene sig. Okay, slap af. Prøv at se, når jeg bevæger den. Så... Hvad er jeg bare? Prøv lige at bevæge den. Må jeg den er da vild. Altså, jeg elsker sådan nogle fantasibøger. Så kan du skrive, du kan bruge den som dagbog eller noget. Ja, vi kan bruge tingene indtil videre, Sofia. Mm-hmm. Den kan jeg også have i. Den passer faktisk. Gode ting, ja. Okay, der er noget her. Jeg tror måske, det er viskelødder. Åh. Oh. Måske, det ved jeg ikke. Ja, det er det. Ej. Med unicorn. Åh, godt gættet. Den skal vi da lige op en gang og se. Kæmpe nu. Hvad siger du? Okay, jeg fik det blå. Man kunne få lysrød eller blå. Okay, så vi skal lige lukke det. Og så ser vi om... Nå, det skal forestille et æg, måske? Ja, det er et æg. Bare lukke det en først. En unicorn? Nej. Unicorn. Ja, æg. Unicorn æg. Okay, jeg skal bare... Må jeg se? Den skal bare lukkes helt ned. Okay, her har vi ægget. Ja. Og nu er der en indjørning i. Åh, det er en der viskelæder. Mm. Det er sødt. Den kan passe hertil. Du kan bruge alle tingene indtil videre? Ja. Ja? Ja, man kan blive god surprise bag. Der er blyanter. Det gør jeg også. Lad os håbe og ønske, det er blyanter. Ej, hvad var det? Tusser. Må jeg se? Må jeg prøve at se dem, Sofia? Gæld, kuglepinde eller en gæld. Jeg ved ikke, hvad det er. Nå. Det er kuglepinde. Åh, de er flotte. Skal du ikke lige pakke dem rigtigt ud og prøve dem en gang? Nå, Sofia, jeg er lidt spændt på at se de flotte tusser der. Det er altså virkelig... Det fungerer ikke særlig godt. Så tag den næste. Der skal nok være en, der virker. For jeg synes virkelig, det var nogle gode ting, der var i den surprise bag, hva'? Den her virker. Ja, det er også fordi, det er sådan forskellige farver. Lys farver, ikke? Jeg tror, det er den her, du mener. Oh. Var det den her? Prøv lige med den her. Var der flere ting i surprise bagen? Mm, jo. Ja, vi skal da lige se det hele. Så får jeg næsten alt påsketing, og Sofia får alle børnetingene. Okay, der er en ting tilbage efter den her. Ja, må jeg se. Hvad er det? Det er sådan nogle der til den der lampe, men jeg har jo ikke lampen. Åh, den har du ikke længere, nej. Men gennem, hvis Holly har sådan en lampe, så kan hun jo bruge bogstaven til. Ej, ej, så vil jeg ellers have lavet lampen. Ej. Nå, men så køber du selv lampen lampe. Næste gang. Man kan vist købe den. Nå, så er der alle bogstaverne. Ja, så kan du selv skrive noget. Det er smart. Hold da op. Ej. Det er sjovt, ikke? Det er også sjovt selv at kunne skrive noget på en lampe. Og måske kan du finde på at bruge bogstaven til noget andet, det Sofia. Det gør jeg også, til at skrive det. Du er så kreativ. Så ja, det kan også bruges. Det er altså spændende med de surprise bags. Ja, ja. Okay, er der mere i? Det er en sidste ting. Det er en af. Jeg tror, det er en blyantspidser. Nej, det er et stempel. Må jeg se? Ej, stempel. Nej, det er ikke et stempel, sorry. Det er sådan, så du kan tage papiret ind, og så kan du klik på den her, og så... Rører du noget af det der papir ud, sådan, så det ligner en ballon. Nå. Okay, jeg kan lige vise dig det. Her er bogen. Ja, jeg vil gerne lige se, hvad der er. Sådan noget her havde vi over på min SFO. Nå. Okay, så man trykker. Sådan. Og hvad er det så? Så laver en hul. Nå. Og det ligner en ballon. Det er meget sjovt. Rigtig sjovt. Er der mere i, Sofia? Nope. Nej. Ah, det var nogle gode ting, det må man sige. Og nu skal jeg vise jer noget, hvad jeg tidligere fik til Sofia i en påske. Jeg åbnede på min TikTok, jeg åbnede en påske surprise bag også. Men det er altså kun nogle af tingene, jeg viser jer her. Jeg viser ikke lige det hele. Men det jeg fik i min surprise bag, som Sofia må få. Så synes vi, at vi putte nogle i min bog, hvor vi lige skal tegne. Ja, og Sofia, så får du også de her kreative æg. Og jeg synes, du skal male dem, og så synes jeg, du skal hænge dem op på dit værelse, Sofia. Mm. Eller du kan male dem til mig. Ja, så går jeg tror, du skal have dem, for det var jo dine. Så går jeg ud i haven og plukker nogle grene, så vi snart får gang i nogle påskegrene. Kunne du så ikke male de her æg til mig? Jo. Prøv at se ægene, Sofia. Mm. Ja, så kan jeg hænge dem op på grenene. Nå, skal du lige have lov at åbne den sidste surprise bag, vi har. Så løb lige ind i soveværelse og hente den. Så pyt da. Jeg har købt faktisk 4 surprise bag i dag. Fordi jeg synes, de var så billige. 35 kroner for en. Det synes jeg er virkelig billigt. Og som sagt, det er altså ikke reklame eller noget. Det er bare mig, der synes, det er sjovt med de der surprise bag. At man ikke aner, hvad der er i. Men det var meningen, at jeg ville gemme den sidste. Men nu får Sofia lov at åbne den sidste, vi har købt. Fordi
Det er bare sjovt. Ja? Og den er sådan ikke lige så tung, så tryk det samme i. Nej. Ej, lad os se, hvad der er i, Sofia, hva'? Så må jeg vel snart få pyntet lidt op til påske. Okay, så vi starter, og jeg må selvfølgelig ikke kigge. Nej. Den her har vi ikke haft. Ej, det er sådan, du kan putte på fingeren. Ej, dem kan jeg lege med Ellie og Rosa med. Ja. Ej, det bliver hyggeligt. Jeg ved ikke, er det alle tre, eller kun en af dem? Vi skal også snart passe den. Fingerdukker. Ja, det er hyggeligt. Ej, det var godt. Dem kan jeg lege med Ellie og Rosa med. Vi faktisk kunne bruge det hele. Okay, jeg tror, at den her har vi fået den her. Det føler jeg. Nej, hvad er det? Det er godt, det ikke er det samme. Det er et lys, tror jeg. Nej, hvad er det? Jo, det er et lys, det er, hvor der står 0. Kagelys. Hvor der står 0. Hvorfor står der 0 år? Nå, hvis du har et, hvor der står 1, så hedder det 10 år, for eksempel. Hold da, der er en kæmpe kasse her. Der er ingen af de her ting, tror jeg, vi har haft. Nå. Ej, shit. Hov, der tager vi lige en blyantspidser. Åh, det kan man altid bruge. Det er en af de gode blyantspidser, Sofia. Okay, jeg kan se, den allerede åben. Men, nå. Eller den, jeg kan til at kigge, men. Det var en stor ting. Ej, det er sådan, så man kan farve sig, der er plads. Hvad siger? Oh, shit. Wow. Og det er ikke smadret. Du har godt mel selv krus. Ja, og så tror jeg, det skal ind i ovnen eller sådan noget. Jeg ved ikke. Mel selv krus, Sofia. Så farver, og så har vi glas. Du får noget travlt i dag. Og så lægger man dem hernede. Ja. Så du ved, det hører til, når du skal male, så skal du nok bare lige tænde. Den kan jeg have til min blyanter. Ja. Ej, så okay. Får du travlt. Jeg kom desværre til at blive. Med at være kreativ i dag. Det er den anden sidste ting. Oh. Det er sådan en, som du kan dreje. Den er da cute. Og hvis ikke du vil have den, så kan du altid give Ellie den. Nu er der en sidste ting, mor. Den er sød. Nøglerring! Ej, det var ikke dem. Nå, det var ikke dem, du manglede. Du sagde, du havde manglet. Er der mere i? Nej. Nej. Men ved du hvad? Det var altså også nogle super gode ting. Så nu tror jeg, vi slutter videoen af. Så jeg vil gerne lige putte mig. Ja, videoen af, så jeg også snart kommer i gang med at pynte. Jeg har faktisk 2 kasser påskepynt stående. Husk lige også at hoppe op i hyggehjernet og se i dag. Jeg var på Rostov med Simone og vores barnebarn Rosa på kun 7 måneder. Hun har faktisk allerede begyndt at snakke Rosa. Så hvis I har lyst til at se den selvfølgelig, så er det over på YouTube, Sandeville Family, Sandes hyggehjørne. Og nu vil Sofia lige vise jer noget. Ej, det vil alle Rosa synes er sjovt. Nå, Sofia, kan du sige tak, fordi I så med? Ja. Hej hej. Hej hej, tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like. Så ses vi snart igen. Hej hej.